Kan man høre noget nu? Godt. Nu vil jeg gerne lige fordele publikum en lille smule, hvis børnene kommer herhen. Og til lige sådan over på den anden side, så kan I rigtig godt se, hvad der kommer. Og så nogle af jer, så siger vi lige stop her, og så står I lige herovre, fordi så er det meget bedre ting. Herovre. Hvor er det dejligt, der er så mange børn. Mine damer og herrer, Kære publikummer, vi vil gerne have lov til at fortælle eventyret om snedronningen for jer. Eventyret om snedronningen, det har mange små fortællinger, og den fortælling, vi skal fortælle i dag, det er den del, hvor Gerda hun kommer op til kongen og dronningen og alle prinserne og prinsesserne. Men vi bliver nødt til at have begyndelsen med, for det var sådan, i gammel tid, der var der en djævel, og djævlen, han lavede et troldspejl, og troldspejlet, det var sådan, når man så i troldspejlet, så blev man ond og væmmelig. Det var lige meget, hvad man gjorde, så blev man ved med at gøre ond og væmmelige ting. For djævlen, han morede sig sådan, så han ville flyve helt op til vor herre med troldspejlet. Men så revnede det i tusindvis af stykker. Og det landede alle steder, både på jorden og i træerne, og i folks øjne, og i folks ører. Og de mennesker, der fik en splint af troldspejlet i øjet eller i øret, de så og hørte kun de undervæmmelige ting. Men se, det var også sådan, at der var en familie, en dreng og en pige og en gammel bedstemor, der boede inde i den store by i et stort hus. Pigen, hun hed Gerda, og drengen, han hed Kai. Men Kai har vi ikke med i dag, for Kai er der nemlig sket noget med. Det var sådan, at Kai og Gerda, de sad og legede lige så dejligt op på deres altan. Men pludselig, så sagde Kai, au! Gerda sagde, hvad er der sket? Og Kai sagde, jeg fik vist noget i øjet. Hvor er du grim, sagde han og så på hende. Og så løb han ind til sig selv, og så ville han slet ikke lege med hende mere. Da der gik lang tid, hvor han ikke ville lege med hende. Så en dag blev det snevejr, og de tog ned på isen og søen, og de skulle til at løbe på skøjter og kælke. Så kom der pludselig en hvirvelvind. En helt isnende hvirvelvind, der kom fra det fjerne, og den kom ned til isen og skøjtebanen. Og de ved ikke rigtigt, hvad der skete. De børn, der var, det var ligesom, de hørte en stemme, der sagde, Kai, kom med mig op til mit palads. Der kan du få det meget sjovere end her. Og så forsvandt hvirvelvinden, og så var Kai væk. Og alle børnene ledte efter Kai, og Gerda ledte efter Kai, for hvor var hendes ven? Men han var væk. Og Gerda og den gamle bedstemor, de sovede, og de ledte efter Kai, men væk var han. Gerda, hun spurgte fuglene, har I set min ven Kai? Men fuglene, de svarede, nej, Kai kan vi ikke se heroppe fra luften, og vi kan se alt, hvad der er over jorden. Og hun spurgte skrubtusserne, har I set min ven Kai? Og skrubtusserne sagde, nej, Kai han er ikke nede i floden, så han er ikke druknet. Og Gerda, hun spurgte blomsterne, har I set min ven Kai? Og blomsterne, de store, smukke roser, de sagde, nej, skønt vi har rødder helt dybt ned i jorden til orme og muldvarpe, så kan vi ikke se din ven Kai, for du skal være glad, så er han jo ikke død. Og Gerda var jo glad, men hun havde jo ikke fundet sin ven Kai, så prøvede hun at synge sin vennesang. Når smukke blomster blomster, hvide liljer grå, så har
Men det er jo sådan med sange. Man skal synge sammen med sine venner. De er jo ikke så meget ved at synge, hvis man er helt alene og ikke har nogen venner. Så derfor vil Gerda videre ud i verden. Og heldigvis mødte hun en gammel krage, som tog hende med hen til Kongeslottet. Og henne på Kongeslottet, den store, fine, gule bygning, der bankede Gerda på døren. Hvem er du? Jeg hedder Gerda. Jamen, hvad laver du her? Jeg kom for at finde min ven Kai. Din ven Kai? Ja, det kan jo være, at han er mellem prinser. Jeg har en masse prinser og prinsesser. Det kan jo være, at han er der. Kom, prinser og prinsesser. Hvordan har I det? Prinserne og prinsesserne, de havde det bare så kedeligt. For er der noget, der er kedeligt, så er det at være prins og prinsesser. Nu skal I bare se, hvor kedeligt de havde det. De kedede sig simpelthen sådan, de kunne hverken hoppe eller springe. De dorskede bare rundt. Så kedeligt var det, så det var nærmest ligegyldigt, hvad de tænkte på. Så var det kun kedeligt. Og prinserne og prinsesserne, de spredte sig ud over det hele. En gang imellem var der lige en prins eller en prinsesse, der kiggede op. Men det var så kedeligt, så de gad simpelthen ikke gå. Og de kedede sig. Samtidig så prøvede kongen et eller andet med lige at slå ud med armen. Og det kunne da godt være, at prinserne og prinsesserne, de kunne prøve at slå ud med armen. Men det var godt nok så kedeligt, så det var slet ikke til at have med at gøre. Og prinserne og prinsesserne spredte sig ud i en stor, kæmpe gruppe, sådan at de slet ikke rørte ved hinanden. Hvor var det dog helt vildt kedeligt på det palads. Men så kom dronningen frem. Hvad laver I? Ikke noget. Op på 2 rækker. Kom så. Kom så. Hænderne op. 1, 2, 3. Pludselig fik dronningen øje på, at der stod en pige. Så kan det nok være, at hun blev skrap. Kan du gå ned på rækken med dig? Og så måtte Gerda gå med, sammen med alle prinserne og prinsesserne, og lære det her mærkelige, som dronningen synes var sjovt. Og på hånden, Gerda. Op på 2 rækker. Den Gerda. vej. 2 rækker. Deroppe. Kom så. Kom. Har I glemt, hvad vi har øvet? I skal herom og stå ved siden af. Kom så. I bliver stående der. Og du kommer frem. Det er så fint. Ja, og du kommer frem her, baby. Ja, lige præcis. Kom så. Helt herover. Kom så. Dronningen, hun var egentlig bedst til at regere,
hun var faktisk ikke ret god til at holde styr på prinserne og prinsesserne. Fordi selvom de egentlig rigtig gerne ville gøre det, som hun bad om, så var de simpelthen så trætte inde i deres hoveder af at have det så kedeligt, så de slet ikke kunne finde ud af det. Nu havde dronningen nemlig tænkt sig, at prinserne og prinsesserne, de ikke bare skulle se sure ud hele tiden. Så hun sagde til dem, smil! Så det var nu det sjoveste, dronningen hun kunne finde på. Og så kunne Gerda godt se, at de trængte der vist til hendes hjælp. Så hun gik hen til dronningen og sagde, skal jeg ikke lære jer min vennesang? Skal jeg ikke lære min vennesang? Jo, ved du hvad, det synes jeg godt, du må. Vi vil gerne have venner, men en vennesang. Når smukke blomster blomster, hvide liljer gror, så varmer solen hjertet op. Når søen dækker og sneen falder hvid, så varmer venskab vores krop. Du er min ven, og jeg er din igen. Om 100 år, hvor kærlighed består. Prinserne og prinsesserne var hurtige til at lære, så de kunne synge med allerede første gang. Både 2 gange. Jeg tror, nogle af publikummerne har Når smukke blomster blomster og hvide liljer gror, så varmer solen hjertet op. Når isen søen dækker og sneen falder hvid, så varmer venskab vores krop. Du er min ven, og jeg er din igen. Om 100 år, hvor kærlighed består. alle dem ude på torvet sikkert synge rigtig meget med nu. Smukke blomster blomster og hvide liljer gror, så varmer solen hjertet op. Når isen søen dækker og sneen falder hvid, så varmer venskab vores krop. Du er min ven, og jeg er din igen. Om 100 år, hvor kærlighed består. Jamen Gerda, du må da blive her og lære alle prinserne og prinsesserne og dronningen om at være venner. Og det vil Gerda rigtig gerne, og hun vil også gerne lære dem en dans, som hun havde lært af den gamle bedstemor, som de lavede sammen med bedstemoren. Alle prinser og prinsesser skal stå i en rundkreds, og jeg tror, at kongen og dronningen bliver rigtig godt af at komme med i rundkredsen, så skal bedstemoren nok vise dem, hvad det er, de skal. Kom børn, I gør det samme som mig. Hvad laver I børn? Hvad laver I børn? Så må du hellere fortsætte. Så, ja. Ja, Gerda. Ikke noget. Så er det mig, så er det mig, så er det mig. Hvad laver I, børn? Så er det prins. Hvad er det, prinserne? Ja.
Se, så er det vist, at alle de børn, der sidder herude af publikummer, de kan vist godt finde ud af at rejse sig op og gøre det samme, som kongen gør, så de lige kan få varmen i tæerne. Rejs I op, børn, og vær med. Det er rigtig fint. Nå, konge, nu skal du få din sag for. Hvad laver I, børn? Hvad laver I, børn? Hvad laver I, børn? Se, Laver I, børn? se. Det var vældig som den gamle konge. Han var kommet ud for at danse og more sig, og det ville han gerne lære prinserne og prinsesserne. Men det var jo sådan, at Gerda, hun havde jo ikke fundet sin ven Kai. Hun gik rundt og kiggede på prinserne og prinsesserne. Har I set min ven Kai, spurgte hun. Kai var der ikke, og Gerda måtte videre ud i verden. Men dronningen synes alligevel, at Gerda, hun skulle ikke gå helt alene ud i verden. Hun skulle nu have sig en guldkaret, og gerne en hest for, sådan at hun kunne køre standsmæssigt ud i verden. For sådan at gå rundt uden guld og glimmer, det kunne man sandelig ikke, hvis man havde været på dronningens slot. Så dronningen kom med den fineste gyldne guldkaret. Og så gik kongen forrest for at vise hende vej hele vejen ud af hans kongerige. Farvel! Farvel, Gerda. Kan du have en god rejse videre? Og Gerda rejste ud i verden. Endnu en gang for at finde hendes ven Kai, for han var heller ikke på kongeslottet. Nu vil jeg gerne bede alle børnene, alle prinserne og prinsesserne om at stille sig på en række her foran trappen. De har nemlig været så dygtige. Og så må Gerda, hun må gerne komme ud af guldkareten og komme med ned og bukke. Og så vil vi gerne sige mange tak for det her skuespil til alle skuespillerne, som kommer fra friskolen, Skive Friskoles SFO. Børn, I lærte det sikkert af dronningen, men vi prøver det igen. Venstre hånd på maven, højre hånd udenpå, højre hånd ud til siden og buk. Og hvis I prøver en gang til, så klapper folk sikkert rigtig meget. Buk. Og vi siger også tak til kong Jesper. Kong Jesper Nielsen hedder han. Og til Malene, som er kommet fra teatertruppen Jep Skal i Viborg. Jeg selv hedder Kirsten Borger og har lavet dejlige drama og teater med børnene her i efteråret.